dag der har vi været ude og klippe lidt rapsplanter og se på biomassen i det her økologiske forsøg, vi har her på Fyn. Her der har vi jo tre sorter plus en linjesort. Det vi kan se, det er, at de har optaget rigtig meget kvælstof her i efteråret. Hvis vi går her fra hybriderne, så har de optaget op mod 90 kilo N. Det er rigtig flot i gennemsnit. Nogle af dem ligger lidt over, og nogle ligger lidt under. Men hvis vi ser på linjesorten, og det kan vi også se ud i marken, så er der markant forskel på, hvor meget biomasse der er. Den har optaget omkring de der 65-70 kilo N her i efteråret. Så stor forskel på, hvor meget N det er optaget. Poserne her fra forsøget med de tre sorter, vi har Cornetta, Glorietta og så en linjesort, som vi har herude i forsøget. Så lad os se, hvad de egentlig vejer. Cornetta her, den vejer 1,96 kilo, så lige under 2 kilo, det vil sige, at det er omkring de her 90 kilo kvælstof, den har optaget. Glorietta her, den har optaget 2,38 kilo, så det vil sige, at det er jo en 20 kilo kvælstof mere, at den optager sig faktisk op på 110 kilo kvælstof næsten. Og linjesorten her, den vejer 1,6 kilo. Og når vi regner det ud i forhold til det her med 45 kilo kvælstof per hektar ud fra 1 kilo, jamen så kommer vi op på de her 65-70 kilo kvælstof i linjesorten, 110 i Glorietta og ca. 90 i Cornetta. Så et godt bud på, hvor meget de er optaget. Vi kan også se det i marken i forhold til biomassen, så det matcher rigtig godt, hvad de har samlet op. Det bliver rigtig spændende at følge marken her til foråret, fordi der er en rigtig god fundament for et rigtig godt udbytte. Hvis I vil se lidt mere om marken, så gå ind og kig på vores timelapse-kamera. Det står hernede bagved, som viser vores sorter. Der kan I gå ind på vores hjemmeside og så finde kameraet der, så kan I se det direkte i marken.